Så er det vist tid igen. Sidste år, det var en skuffelse. Men jeg giver aldrig op, Lars. Det siger jeg dig. Og som vi siger i dag, payback is a bitch. Og glæd dig, Lars. Du har fortjent det. 3 gode år, du har virkelig fortjent det. Og Henrik, der kan ikke stille spørgsmål undervejs, hvis I må gerne være stille. Og Nikolaj, det kan på intet tidspunkt blive brugt imod mig, eller blive brugt imod nogle af de involverede parter. Det er meget vigtigt for mig lige at understrege her fra starten af, fordi det kunne blive noget værre noget. Og Rel, du har faktisk slet ikke hørt noget af det her i dag. Og nej, Tommy, der må ikke kastes med øl under chancen. Tak for det. Og nyd næste, ja, lad os se, 5 minutters indslag. Prøv at beskrive dig selv. Venlig, omgængelig, rar, principfast, tålmodig, utålmodig, temperamentsfuld. Du beskriver lidt din viden. Den er ufattelig. Det står jeg gerne ved. Men jamen altså, familiemenneske er jeg også. Så er det vildt. Hvad siger du om? Kan du prøve at beskrive, hvad din holdning er til folkeskolelærer i forhold til gymnasielærer? Jamen det vil jeg gerne. Altså de er uundværlige. Det vi skal jo bygge alle folkeskolelærernes viden har vi jo brug for, fordi ellers kan vi ikke overtage som de gode elever er. Så det skulle gerne være sådan en symbiose, hvor vi arbejder sammen. Det er en af vores aldrende kollegaer, som vi alle sammen er gode ved jo. Jeg tror, han har 1 eller 2 år tilbage på arbejdsmarkedet. Så det er en meget god og skattet ven, også blandt andet der. Jeg vil godt sige, at det finder med, at I kommer og provokerer. Jeg tror, det er fandme en af vores bandeleder her på stedet, ikke også? Det er fandme ham, der styrer os, ikke også? Det er ham, der på mange måder har trillet banen af, så vi andre, vi har det bare nogenlunde her på stedet. Jeg vil sige, det finder mig fandme ikke, at I kommer her og provokerer på den måde. Du stopper det fandme. Han er jo vores allesammens bremsebjørn. Jeg synes, han er en rigtig sød og frisk ung mand, som er rigtig god til at sætte mig i arbejde, når der skal rette stive opgaver. Som ikke blev succes sidste år. Ja. Er du klar? Jeg kigger på dig. Hvad er det værste ved Lars Rønn? Det værste ved Lars Rønn, det er, at han altid er glad. Tak. Det værste ved Lars Rønn? Det ved jeg ikke. Hans skægestue. Det værste ved Lars Rønn, det er, at han råber så højt, når han underviser. Det værste ved Lars Rønn, det er nok hans temperament. Ingenting. Hans tøj. Det ved jeg ikke, han er lidt gnævn en gang imellem. Tak. Jeg har ham ikke til noget. Jamen han er meget aggressiv. Han kan blive meget sur. Men han er ellers en flink fyr. Ej, jeg skal fandme ikke stå og smile. Jeg kan smide væk. Det er fuld. Det ved jeg ikke. Jeg kender ham ikke ordentligt. Forstår? Ja, det er hans bukser. Vi skal lige have det. Anders, det var... Ej, skal vi kraftigt ikke tage de små andenårslever først, mand? Hvad er det værste ved Lars Rønn? Det er lille pus. Ej, det er nok lidt af, han er lidt af en tøsedreng. Lidt af en pivskid. Det gør lidt ondt, når det er sådan, det ikke går hans vej. Jeg synes, Lars er en hyggespreder. Lars Rønn. Hej Lars, her er dine 2 yndlingselever, som du nok ikke rigtig vil glemme. Nej, det tror jeg heller ikke. Hvad synes du om Lars Rønn? Jeg synes, han er skræmmende. Hvad synes du om Lars Rønn? Jeg når ham aldrig til sokkerholdet. Hvad synes du om Lars Rønn? Ja, altså Lars vil jo inderst inde det bedste for os. Tror jeg. Hvad synes du om Lars Rønn? Han vil os kun det bedste. Hvad synes du om Lars Rønn? Meget glad. Hvad synes du om Lars Rønn? Lars Rønn, han var den bedste lærer for det.
skolen, og så fordi at han aldrig giver os lektier for. Hvad synes du om Lars Rønn? Jamen, han er nutidens svar på lektor Blomme. Hvad synes du om Lars Rønn? Han er irriterende klog. Hvad synes du om Lars Rønn? Han er den mand, der er bange flest gange på bordet. Bordet er vist overflødigt, Lars. Jeg tror, du har gjort det fint nok, altså, men nu prøver jeg at vise jer bare mit med den her film her, så bordet er overflødigt. Jeg tager filmen tale for sig selv. Jeg har sgu lidt svært at snakke om det. Nico. Lars Rønn, succeed, Mochili Robert. Lars Rønn, han er en dygtig underviser. Han er en fremragende poet og en taler af Guds nåde. Lars Rønn, han er en større begivenhed end murens fald. Lars, du er en Gud. Du er en ener. Hans undervisning, det minder lidt om diktaturstyret i Irak. Uforudsigeligt. Shake that ass. Shake that ass. Det ved jeg fandme ikke. Lars Rønn. Bonjour. Lars Rønn dit qu'il est très bon pour parler français, mais c'est pas très vrai parce qu'il parle que du vin, le pinot blanc, pinot noir, pinot gris, le Riesling. C'est quoi ça? Je ne sais pas moi. Det passe là. Lars Rønn il est un idiot, je crois, parce que il est très sauvage envers ses élèves. Et ouais, c'est pas mon du tout. Já, sko, hann pirrar hann alveg rosalega. Hann er arrogantur, hann er reiður, hann er vondur. Hann er bara mjög léleg manneskja allt í allt, sko. Como ya he dicho, no me gusta Lars Rønn, que nunca nos dan buenas notas y no es un hombre muy simpático. Entonces, no me gusta, pero a buena hora va a ver que nos ama y sí. Lavet thầy tốt nhất. Hvad er det værste ved Lars Rønn? Ja, det er det med de kønssygdomme, jeg har hørt om ham. Hvad synes du om Lars Rønn? Jeg synes, Lars Rønn han er rigtig, rigtig sur og træls. Hvad synes du om Lars Rønn? Jeg synes, Lars Rønn han er en fremragende lærer. Hvad er det værste ved Lars Rønn? Lars Rønn? Er det en elev her på skolen? Sidder med en forfilm. Hvad synes du om Lars Rønn? Jeg er fandme glad for Lars. Inspirerende lærer. Hvad synes du om Lars Rønn? Han får Gaddafi til at ligne en pædagog. Hvad er det værste ved Lars Rønn? Lars Rønn, lige fra jeg kom på skolen, der han har bare været, han skulle være svin over for mig. Han har gået og spyttet efter mig på gangene og slået ud efter mig også på gange. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre.